Alle sammen. Lige nu der sidder jeg på min værelse, og jeg sidder egentlig bare og slapper af, og ja, ved egentlig ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Og så tænker jeg, at så vil jeg egentlig bare lige lave en lille video. Og jeg er lidt træt lige nu i nat, og lidt af morgenen her, der holdt jeg lagen med Jakob og Patrick. Nogle af mine gode venner. Det var rigtig hyggeligt, så det var ikke dårligt. Men vi var så op til klokken 6, og så gik vi i seng. Så derfor er jeg sådan ret smadret lige nu. Og så sov vi så til klokken 2. Så det var rigtig hyggeligt. Og nu har jeg også lige fået sommerferie nu her. Så det er rigtig dejligt. Jeg har bare lige fri nu her, sådan i 7 uger, eller hvad det er. Så det er rigtig rart. Og så kommer der også flere af de her en dag ved søen med mit GoPro her. Et rigtig fedt kamera, som kan bruges under vand og alt muligt fedt. Så ja, det var faktisk det, jeg fik i julegave. Sådan et lille fedt her. Det kan bruges til rigtig mange ting, og det er super fedt. Lyden er dog ret dårlig, men altså for eksempel i den video der er en dag ved søen. Det er det rigtige, ligesom lyden jeg går efter. Det er mere bare at ligesom kunne bruge den til en masse ting, og det ikke bare var sådan at det går ikke lige sådan i stykker, fordi der er i sådan en kasse her. Jeg kan lige prøve at vise jer det. Sådan her ser det egentlig rigtig ud. Sådan et lille kamera her. Og så man kan ikke rigtig se, altså du kan ikke se hvad det filmer. Men når du så lægger det over på computeren, så kan du selvfølgelig godt se det. Men ja. Og så er der faktisk også en app, som du kan downloade, som kan vise hvad du filmer, mens du filmer det. Og så connecter den ligesom til dit kamera og sådan noget. Så det er ret fedt. Og så er der også lige den her lille kasse her, hvor det så sidder i. Det var så lige en lille snak om det. Så jeg lige herude sådan en lørdag aften. Sådan klokken den er 8 nu. Sådan det føles som om klokken den er 5 eller et eller andet. Fordi at, ja, det der land der, det vender ligesom op og ned på dagene sådan. Hvis der er nogen, der er interesseret i at vide på sin sommerferie, så skal jeg til Italien i 3 uger. Så den første uge skal vi bo i telt på en eller anden campingplads og lave nogle aktiviteter der og sådan. Ja. Og så i den anden uge, der skal vi bo i et hus, som vi har lejet. Sådan et fint stort hus, hvor vi så skal bo der med min familie. Eller sådan min familie, undtagen min ene bror. Fordi at han valgte ligesom ikke at tage med, og han ville lave noget med sin kæreste i stedet. Og så tager vi så afsted med min anden storebrors kærestes familie og min familie. Og så bor jeg i det der hus og sådan. Så i den sidste uge, der skal vi så være på en campingplads igen. Ligesom, ja, så tager vi sådan lidt rundt nogle forskellige steder. Og sådan noget. Så det er ikke dårligt. Det glæder mig meget til. Det tror jeg, det var det, jeg havde at sige. Så må I have en god sommerferie. Og så nyd den, så længe det var. Fordi det er jo kun én gang om året, at vi får sådan en dejlig, lang sommerferie. Og så med en masse andre ferier indimellem. Så det skal nok blive dejligt. Ja. Vi ses en anden gang. Der kommer nok også mange flere vlogs i sommerferien. Fordi jeg har jo ligesom masser af tid til at ligesom filme og redigere og alt det der, som nu tager tid og sådan.
Så vi ses alle sammen. I må have en god sommerferie. Vi ses. Hej.